60.000 overnatninger på et år, og sæsonen går fra påske til oktober. Og det er tredje år, at William har campingpladsen her. Og han vil rigtig gerne have, at folk bliver lidt længere, fordi der er mange, der kun tager to overnatninger. Og i denne her sommer, der har vejret ikke været det bedste. Alligevel så har der været mange flere besøgende, end der plejer at være. Og vi skal tale med nogle af dem, som helst vender tilbage til den samme plet hvert år. William, hvordan har sommeren været sådan set fra en campingpladsejers perspektiv? Den har været god. Den har været god, ja. Men foråret var hårdt, kan man sige. Det var koldt og blæsende. Der havde I ikke været mere? Nej, det er jo synd at sige. Nej, det havde vi ikke. Det havde vi ikke. Og hvad er jeres største aktiv her på Vien Camping? Det er selvfølgelig fjorden, beliggenheden, og så og ikke at forglemme Vikingmuseet, det er jo selvfølgelig også en stor trækplads til campingpladsen. Og hvor længe de campister, som kommer tilbage år efter år, hvor længe bliver de? Et typisk overnatning i Roskilde, det er en 2-3 dage. Og vores mål, det er jo at udvikle pladsen, så man kan komme op og have fat i dem i en uge tid. Altså, at det er en destination, man tager hen til, i stedet for, at det er noget, man tager forbi, kan man sige. Ikke? Og hvad med de danskere, der camperer her? Hvor længe bliver de? Jamen altså, der er jo mange, der bliver her selvfølgelig en uge, og det er der selvfølgelig også udlændinge, der gør. Men primært, så er det jo en 2-3 dage, de er her. Og I vil gerne have dem til at blive noget længere? Ja, det vil jeg gerne, ja. Men hvordan kan I få dem til det? Det kan vi jo ved at udvikle pladsen den rigtige vej, og det synes jeg selv, vi er godt på vej til. I har blandt andet gjort noget ved badefaciliteterne. Ja. Hvad har I gjort? Vi har jo restaureret begge to og fået nogle bygninger, som jeg selv synes, man kan være tilfreds og stolt af. Det er moderne og pænt. Det er det i hvert fald. Det er ligesom at være derhjemme. Og man må ikke have sko på i baderummet? Nej, det må man ikke. Så bliver lejrchefens kone rigtig vred. Og nu er I jo et ægtepar, der har stedet her. Hvor meget arbejder I i løbet af en dag? Fra tidlig morgen til sen aften, når sæsonen kører. Det er, når der ikke sker mere, og når jeg har gået min sidste runde og kigget de sidste papirer igennem, jamen så er det slut for den dag. Og når så sommeren er pakket sammen, og det bliver vinter, hvad arbejder I så med? Jamen så udvikler vi jo og restaurerer. Og her de sidste to vintre har vi jo bygget toiletfaciliteterne til toiletbadeværelserne om. Vi har lavet omkring 40-50 nye pladser til campingvognen med strøm. Vi har lavet nogle værelser nogle værelser i stedet for hytter, overnatningsværelser. Ja. Er der efterspørgsel efter det? Det er der, ja. Det er der. Ja, og der er faktisk større, end man regner med. Og Roskilde by mangler jo overnatninger, og det er derfor, vi har lavet de her værelser her. Frem for at lave nogle hytter, kan man sige. Hvad er det, der gør, at I har 3 stjerner i dag? Jamen det er jo, det har pladsen jo altid haft. Men det vi så gør her på pladsen, det er jo, at vi prøver at lave nogle faciliteter og noget udvikling på pladsen. Og højne stjernekravet. Det vil sige, de baderum, vi nu har lavet på pladsen, er jo bygget efter i minimum 4 stjerners krav. Selvom vi ikke har nogen intention om at blive 4 stjerner. Vi vil altid være 3 stjerner. Forskellen ligger jo sådan set i, at man har en større forventning til, når man kommer til en plads, hvis den er 4 stjerner og 5 stjerner. Og den forventning kunne vi måske godt leve op til her. Men sådan rent intentionsmæssigt vil jeg hellere give folk en rigtig, rigtig god oplevelse af at være her. Frem for måske at være en middelmådig 5-stjerne plads. Det har jeg ingen intention om. Men hvis man skal have nogle flere stjerner, skal man så have nogle, skal der være noget, man kan opleve, altså sådan noget tivoli-agtigt? Nej, det skal der ikke være. Det skal der ikke være. Det er rent papirmæssigt. Det er nogle større, det kan være fjernsyn i hytter, som alle har i dag. Det kan være en større reception, det kan være nogle flere familiebaderum og så fremdeles. Og dem har vi jo altså kun. Vi har ingen badekabiner her. Vi har kun familierum i større eller mindre udgaver. Og dem har vi, tror jeg, 18 af.
i stedet for badekabiner. Og nu har vigen jo fået det blå flag tilbage. Mm. Hvor meget betyder det? Jamen det betyder da selvfølgelig noget for campingpladsen, at vi har blåt flag lige ude for. Men jeg tror altså, og jeg kunne se det sidste år, da vi havde det blå flag, eller hvor vi ikke havde det blå flag, at det var det samme antal, der var i vandet. Jeg tror ikke, det er sådan rent. Det er måske mere visuelt. Og udadtil, man kan sige, at det er rigtig godt. Men vil det sige, at altså, det er naturen her, som betyder mest for jer? Ja, det er jo beliggenheden, og så den måde, pladsen ligger på i forhold til by. København for eksempel. Altså, den ligger rigtig godt, og man skal jo tænke på, hvis man gerne vil udvikle den her plads, så bliver man nødt til at tænke i banerne af, hvordan får vi turisterne til at være her? Er det kun fjorden, vi skal lukrere på, eller er det Vikingemuseet? Og der er mange ting, der spiller ind. Det er svært at svare på. Altså, men nu har I jo også fået en café. I gamle dage var der sådan en købmand. Ja. Hvad betyder det for jer, at der er en café? Altså, jeg synes jo, det højner standarden, at man ikke har den her lille ismejeri, som det var i før i tiden. Og vi kan se på de gæster, vi har, at de nyder at kunne sidde og få en kop kaffe, kigge ud over vandet. Og Netto og Fakta og alle de her, de har jo altså åbent til kl. 10 om aftenen, og de ligger mindre end en kilometer herfra, så rent økonomisk kan det heller ikke bære sig selv. Det vil være at kaste penge ud af vinduet. Men en café, det er et godt. Det er aktivt for pladsen, det er helt sikker på. Også for borgerne i området. Og hvad er så dine ønsker for næste års sæson? Jamen, vi har jo allerede planlagt, at vi gerne vil lave hytter, og dem skulle vi jo have haft opsat her i midten af året, eller faktisk i uge 28 op til højsæsonen. Men der er nogle udefrakommende kræfter, som har bremset det indtil videre. Men målet det er jo, at til næste sæson, der skulle vi gerne have i stedet mellem 5 og 10 hytter med bad og toilet. Det er i hvert fald det, vi arbejder hen imod. Og så kunne du måske også ønske dig noget bedre vejr næste sommer? Ja, altså, hvem vil ikke have solsynsvær? Foråret var grimt her, men det tror jeg ikke kun var her, det var jo overalt. Det var koldt og blæsende, så vi behøver heller ikke have 50 grader. Bare vi har sol, eller tørvejr i det hele taget, og at det er lunt nok, så er folk glade. For hvis det er for varmt, så er der også folk, som brokker sig over det. Så ganske almindelig sommerdag skal vi bare have nogle flere af. Nu kan vi se Sagafjord sejle forbi dernede. Ja. Det er jo smukt. Det er jo dejligt. Det har du lige arrangeret? Ja, det har jeg. Til ære for jer. Tak skal du have. Velkommen. Ja. Susanne, kan man sige, at I har holdt kobberbryllup med Vien Camping? Det kan man godt, ja. Ja. Det er nemlig rigtigt. Det kan man nemlig. Hvad er det, som I særlig godt kan lide ved at være her? Udsigten. Hvor klarer du det? Ja, udsigten og det frie liv. Altså lige så snart man træder inden for sådan eller ind i sådan et foretag der, så er man et helt andet. Altså. Ja. Man lægger hjernen over på trappen. Det er tæt på, altså. Ja. Ja. Og helt afslappet. Ja. Fuldstændig. Ja. Altså vi er jo ikke dem der hopper i joggingsæt med det samme. Altså det var for mange år siden man gjorde det, ikke? Ja, nu ja. Går man lidt mere sådan. Og havde vi været vores jogginghabit. Ja. Det har man ikke mere. Nej. Det bruger man ikke mere. Nej. Det gør man ikke. Nej. Men hvordan forløber sådan en feriedag her på stedet? Der er mange gøremål. Du behøver ikke at kede dig. Nej. Toiletter, eller toilet, der skal tømmes, og vand på vognen, og spildevandstank skal tømmes. Ja. Der skal gå sur med husken, slås kanter, tørres urtepotter, når man har slået græs, fordi det ser jo forfærdeligt ud, når man har slået græs, og vinduerne vaskes, og gøres rent. Ja, så der er mange ting. Ja. Og så har I også taget nogle krukker med hjemmefra med blomster. Det har vi nemlig, ja. Ja. Det skal jo være hyggeligt. Ja. Så det bliver det, når der er blomster. Men Havdrup ligger jo ikke så langt fra Roskilde. Nej, hvad er det, I kan få her, som I ikke har i jeres egen have derhjemme? Blandt andet udsigten jo. Ja. Og så har vi jo nogle gode naboer og genboere, der har vi fået snakket og sludret med. Ikke?
Det har vi også derhjemme. Det har vi også derhjemme, ja, ja. Ja. Men jeg tror, det er vandet. Altså, jeg tror, det er vandet, der trækker. Ja, vi er meget tiltrukket af vand. Det synes jeg altså, ja. Ja. Ikke fordi vi bader i fjorden, næ. Men der sker mange ting dernede på den, ikke? Ja. På fjorden, så... Vi har lige været en uge, som sagt, på Mosel, ikke? Og der drev jo også det ene skib efter det andet forbi, ikke? Og det er jo lidt det samme som på Roskilde Fjord, ikke? Der sker de er bare lidt mindre, ja. Skibene her, ikke? Ja.